Sune fra Approach Sports Performance her. Hvis du gerne vil spille bedre golf, så er der især én ting, som måske kan hjælpe dig. Og det er en ting, som vi ser herude, at rigtig mange amatørgolfspillere de kæmper med. Det er rotationsmobilitet op omkring vores skulderled. Det vi ser hos rigtig mange gode golfspillere, det er, at når vi skal ned til bolden, så er vi gode til at sætte køllen ned i siden og svinge frit igennem derfra. Vi kan slå nok så mange bolde ud på rangen, men hvis vi mangler evnen til at kunne rotere vores skulder ind i en god position i vores tilbagesving, så er det meget, meget svært at undgå, at man ikke kommer til at kaste køllen ned over bolden. En øvelse, som vi tit kigger på hos folk for at se, om de mangler den her mobilitet, det er, at du kan bare stå med armen ud til siden i 90 grader, og så se, hvor langt kan du rotere bagud. Det vi gerne skulle kunne se, det er, at din arm den skal hælde mere bagud end din kropsholdning. Især hvis du stiller dig i din golfstance og holder armen her, så skal du også kunne dreje armen længere tilbage end din egen holdning. Hvis du ikke kan det, så er der stor chance for, at lige meget hvor mellemmenende en træner du har, eller hvor mange gode tips du ser på internettet til at kunne få bedre nedsving, så kan det betyde rigtig, rigtig lidt i forhold til det, du prøver at opnå på golfbanen. Så hvis du mangler den her udad rotation i din skulder, så her er en øvelse, som du nemt kan lave op af en dørkarm eller lignende, som hurtigt kan hjælpe dig med at forbedre bevægelsen op omkring din skulder. Så det vi skal, det er egentlig bare, at du tager armen, sætter den ud fra siden af kroppen og sørger for at stå ud fra dørkarmen eller hvad end du bruger. Indtag, stand som om du skulle stå med et 5-jern, og så bøj dig lidt forover, indtil du kan mærke, at det strækker hen over skulderen og brystet. Brug din vejrtrækning til at puste ud, hver gang du trækker armen ned langs siden her. For så at række op igen. Så dyb indånding på toppen. Pust, mens du trækker armen ned i position. Og så lav den bevægelse en 5-10 gange, og gerne flere gange i løbet af dagen. Fordi så træner du præcis den her position i dit tilbagesving med at kunne sætte køllen bedre ned i siden, så du herfra nemmere har ved at komme indenfra og få god kontakt til bolden, i stedet for at din skuldermobilitet bare sørger for at kaste din albue op, og du ender med at svinge meget udefra og ind ned igennem bolden. Håber, at det her tip kan hjælpe dig.